Velkommen til Bornholms Golfklub. Du finder os cirka 4 km uden for Rønne i retning mod Aakirkeby. Vi er Bornholms ældste golfklub med en bane på cirka 4.800 meter fra gul tee og 4.200 fra rødt tee. Vi har smalle fairways, så banen skal spilles med omtanke. Vi har en parkbane, som slynger sig i et område med gamle grusgrave og i nærheden af Rønne bys vandindvindingsområde. Vi er miljøbevidste, så vi bruger ikke pesticider i plejen af banen. Det giver et stort blomsterflor og fugleliv i hele området. Du skal nu se nogle af de spændende huller. Vi håber, det vil inspirere dig til en tur på banen. Vi starter med at flyve igennem nogle af hullerne. Hul 4 er et par 5. Der er en smal fairway i starten, som er placeret i en gammel grusgrav med en hasard i højre side. Fra bunden skal du slå op på et plateau. Derefter skal der sluttes med et venstre drej på de sidste 150 meter. Hul 8 er banens længste par 3-hul. Vil du direkte på green, skal du kunne slå 150 meter i carry. Greenen ligger bag en sø mellem en skråning, en hasard og en stensætning. Hul 15 er et par 5-hul. Du starter over en stor hasard, og derefter slynger hullet sig op og ned. Det er banens sværeste hul. Her sættes du på en prøve, før du lander på den lavt liggende green. Hul 16 er et spændende par 4-hul. Først går det nedad mod øen i bunden af fairway. Derefter skal du op igen til den højliggende green. Vi ser nu på nogle af banens øvrige huller fra jorden. Hul 1 er et par 3-hul. En hasard løber gennem fairway, og der er en skov i venstre side. Der er 2 bunkere omkring greenen. Hul 10 er et par 4-hul. Du skal ca. 190 meter frem til skovkanten, og så dogleg venstre til green. Greenen er omgivet af en sø og en bunker. Hul 11 er et lige par 4-hul. Der er en græshøj i landingsområdet. Greenen er omgivet af en sø og en bunker. Hul 12 er et par 3-hul. Et smalt udslag i skoven mod green. Det er omgivet af 2 bunkere. Hul 17 er et par 3-hul. Greenen er skrå og en udfordring for både nye og erfarne golfere. Hul 18 er et par 4-hul. Der er 2 bunkere i landingsområdet. Greenen ligger mellem en sø og et stengær, så slaget mod green skal være præcist. Når du har afsluttet hul 18, så er det ind til klubhuset eller terrassen med café i Tistedet. Her kan du så nyde oplevelserne og minderne om en god golfrunde. God fornøjelse.